Intro. Og så kommer A-mol. B. D-mol. A. Spiller den det her i noget tid. Der ligger nogle guitar på, svedigt tema. Og så går den tilbage til D-mol. Og det er altså verset. Første vers. Så går den, når den spiller 3 vers af 3 gange. Så går den ned til E. Holder den lidt. Og så spiller den her akkord også op i E. Sådan her, hvor den går ned på den her, altså det er E, gis, E gis, E gis. Og den har da bare den her formation, hvor den går ned til B eller C, B. Så. Til A, samme formation stadig. Så spiller jeg det hele igen, sådan. Så går den herned. Efter E, tredje gang. Og det er bare omkvæd. Så prøver jeg lige at spille det igen, sådan som det skal være. Det var omkvædet. Så går den, så er der en overgang til det andet vers, eller det andet sæt af vers. D-mol. Samme formation. Og det er samme akkorder som i introen. På samme måde som i verset, i første vers, hvor den spiller 3 gange. Og så går den op den her. Og der er sådan et lille lig på des, eller H, eller whatever, der går sådan. I første vers gik den sådan her. Det er næsten det samme, men
Bare i mol. Han spiller kun 2 vers. I andet vers. Og så går den til E, overgang til omkvædet. Og så spiller den omkvædet igen. Og det er det samme som før. Jeg spiller det lige igen. Og det er en outro. Det er så afslutningen på den normale omkvæd. Det der er omkvæd i første omkvæd. Men i det sidste omkvæd, du gør den sådan her, efter den har spillet. Så går den op igen til den her. Nok øve ret meget på den der overgang, altså, eller den her version. Det går sådan her, altså den har den formation, som akkorderne har i omkvædet, men så skifter den til, altså bare sådan her. Og så ned til. Og det er så option.